Hej alle sammen. I dag skal vi høre Mikas bog. Jeg vil lave en præsentation af bogen, og jeg vil diskutere noget kultur og baggrund for bogen. Diskutere bogens teologiske indhold, og fortælle, hvordan vi kan bruge det i vores liv. Mikas han profeterede i det 8. århundrede før Kristus i Juda, men også lidt i Samaria. Og han brugte termen Israel og Jakob om begge riger, altså både Juda og det nordlige Israel. Samtidig med ham gik Esajas og Amos også rundt og profeterede, så de var altså 3 på samme tid. Mikas, han har skrevet Mikas bog, det står der i vers 1, men der har dog været lidt tvivl om han har skrevet hele bogen, eller om noget har først kommet ind senere. Men det vil jeg ikke komme ind her på her. Vi kommer tilbage til Juda, hvor deres modstykke i nord, Israel, de havde gået deres skæbne i møde, men Juda, de følte sig ikke troet, de følte sig selvsikre, troede de var sikre på grund af kong Davids slægt, og de havde templet. Men nu stod profeterne altså frem og profeterede om den samme skæbne som Israel, hvis folket ikke vendte sig om og adlød Gud igen. Da Mikas profeterede, der var Juda havde nået nye højder i økonomiske standarder. Flere af de levede i stor luksus, men samtidig var de også faldet dybt i åndelig forfald. Og under kong Ushia i Juda, så havde kongerigerne spredt sig næsten lige så stort som under kong Salomon. Det var ret stort. Vi havde den her spirende overklasse, som der blev rigere og rigere på bekostning af de fattige, hvilket de her profeter, som der gik på den tidspunkt, snakkede imod. Det åndelige forfald, det var der mere end bare social uretfærdighed, der var også afgudstyrkelse, fordi den kananæiske religion vandt mere og mere indpas blandt nogle jøder. Men Mikas han snakkede så mest om de sociale uretfærdigheder, der udsprang af overklassen. Samtidig blev det syriske rige stærkere og stærkere, og Juda blev mere og mere influeret af dem, og til sidst så mistede de selvstændigheden til Assyrien. Og den her lange konflikt med Syrien er også noget, Mikas han kommer ind på. Yes. Mikas bog er, som de fleste andre profetiske bøger, skrevet ligesom hebraisk poesi, og han bruger derfor parallelisme. Stilen er ikke lige så flot som Esajas, men Mikas bruger ordspil og kontraster, og det giver en livagtighed til bogen. Bogen er skrevet i en ret fri form, som der enten kan tyde på, at der har været en, der senere har redigeret bogen, eller det kan være, at Mikas med vilje har brugt en stor varietet af sproglige midler for at ryste læserens tanker og følelser i forbindelse med hans profetier. Bogen, selve teksten, den indeholder flere aspekter. Den indeholder en anklage, fordi Israel de var skyldige i afgudstyrkelse og social uretfærdighed. Lederne de var selviske, og de jo enker og børn fra deres hjem, mens de opretholdt en religiøs facade ved at lave nogle ritualer for Herren. Den indeholder også en indirekte instruktion, hvor han fortæller om, selvom de står midt i dommen, så skal de vende tilbage til Gud og stole på hans visdom og kraft. Den indeholder sin dom, ligesom Gud gjorde Samaria til en ruin under Mikas tjeneste, så vil Gud bringe ødelæggelse over Juda og til sidst føre den til Babylon. Men den indeholder også et håb, fordi at Herren lover at samle resten, som en hyrde samler sin får og vil lede dem til frihed. Han vil tilgive dem og oprejse dem ved at slå deres fjender tilbage. Han vil etablere retfærdighed, fred, sikkerhed og barmhjertighed blandt hans folk gennem en messiansk hyrde, og han vil genopbygge Sion og gøre hans hus til et sted for tilspillelse for alle nationer. En fyr, der hedder Holman, han deler bogen op i 3 dele. Kapitel 1-2 kalder han fra katastrofe til udfrielse. Og det handler så om, at Guds ødelæggelse af Israel, det burde have advaret Juda, men det gjorde det ikke. Og Michael han fordømmer dem, fordømmer dem, der skrupelløst har stjålet huse og land ved sådan nogle perverterede love, bøjet lovene, og de her, de står altså til straf. Og der er også nogle af dem, der prøvede at Michael og andre de sande profeter til at tie stille. Men der står, at den, der fordriver den hjælpeløse, vil blive fordrevet af Herren.
I Mikas 2, 12-13 lover Mikas dog, at Israels guddommelige hyrdekonge vil samle sit folk og leve dem til frihed. Der står her: Jeg vil samle dig, Jakob, jeg vil samle Israels rest. Jeg bringer dem sammen som får en folk, som en hjort på en græsgang. En larmende mængde mennesker foran dem går gennembryderen. Lad brødrene, der bryder igennem og går ud af porten. Deres konge går foran dem. Herren går i spidsen for dem. Kapitel 3-5 kalder han fra fjender til hyrde. Og det begynder med en fordømmelse af Israels korrupte ledere, der har forrådt deres ansvar og brugt deres position til egen vinding. Det var præster og politikere og alt sådan noget. I kapitel 4-5 så vender han dog til fremtidig glorværdig ophøjelse, men før Israel kunne blive ophøjet og genoprejst, så ventede der rigtig stor smerte for dem. Både invasion og eksil til Babylon, som vi kan se i kapitel 4, vers 10. Men fra nederlag og ødelæggelse, så vil der udspringe sejr og frihed. Og Gud han blev hos dem selv i eksilen for at gennemføre sin plan. Han brugte fremmede imperier til at nedrive og ødelægge Israels korruption, og for at bygge en ny orden til hans folk. For at det nye Israel kunne skabe, skulle det gamle Israel nedbrydes. Så Israels dom var altså udbedrende. Det er på samme måde. Det samme kan man sige om os. Før Gud kan skabe noget rigtig godt i os, så bliver han nødt til at nedbryde vores gamle menneske. Og vi bliver nødt til at lide en åndelig død, for at han kan bygge noget nyt og smukt ud af os. Så nogle gange kan man godt føle, at man bliver nedbrudt, men det er godt at blive nedbrudt, fordi så kan Gud skabe noget nyt og noget bedre. Kapitel 6 og 7 kalder han fra mørke til lys, og det begynder med et anklageskrift mod Israel, fordi de har glemt Guds retfærdige handlinger, og dermed har de mistet den her oprigtige hengivenhed til Gud. De prøvede bare at købe Gud med rituelle ofringer, men Guds krav bare til dem var. Så vil jeg læse Mika 6:8, et meget kendt vers. Det var altså Guds krav til dem. Menneske, du har fået at vide, hvad der er godt, hvad Herren kræver af dig. Du skal handle retfærdigt, vise trofast kærlighed og overvågent vandre med din Gud. Og Gud havde altså allerede givet dem her, Israel det her bud i 5. Mosebog, kapitel 10, 12-18, hvor der står: Og nu Israel, hvad andet kræver Herren din Gud af dig, end at du skal frygte Herren din Gud, så du vandrer på alle hans veje, og du skal elske ham og tjene Herren din Gud af hele dit hjerte og hele din sjæl. Det samme gælder altså for os. Her ser vi, hvad Gud vil af os. Gud vil ikke relatere os til os gennem sådan nogle tomme ritualer, hvor det bare er vaner. Han vil være sammen med os indvendigt. Gud vil have, at vi skal adlyde ham, og ikke som en byrde, men fordi at vi gerne vil. Det her 6:8, det indeholder så 3 ting. 1, at vi skal handle retfærdigt. Vi skal være fair, når vi omgås andre. Vores ord skal være et ord. Nummer 2, at vi skal vise trofast kærlighed. På engelsk siger den love mercy. Men altså, vi holder fast i vores tilsagn om, at vi vil møde andres behov med kærlighed. Og trofast i kærlighed mod dem. Og 3, vi skal vandre overvågent med Gud. På engelsk siger den walk humbly with God. Altså, vi har det her daglige, kontinuerlige fællesskab med Gud. I al beskedenhed, og uden at være arrogant omkring det. Så altså det med at handle retfærdigt er altså en måde at vise trofast kærlighed, som igen er sådan en manifestation af at vandre overvågent med Gud. Det er det, der kræver af os. Det er det, Gud vil have af os. Men Israel, de gjorde altså det modsatte. Og i kapitel 7, der gør Mikas det nærmest en klagesang. Men han siger, at midt i Guds dom vil der være en retfærdig rest. Som Mika siger, skal bede og spejde efter Herrens udfrielse. Og så helt til sidst i konklusionen 7:8-21, så ser vi en sejrsang, hvor man ser Jerusalem komme sig igen efter dommen.
Det er altså fremtiden, vi snakker her fra dengang. Den hylder, at Guds lys skal findes efter mørket, og den anerkender Guds retfærdighed, der tager sig af folk og udtrykker undertrykkelse til Herrens vilje og tro på hans trofasthed. Og til sidst så fryder Mika sig over Guds store trofasthed. Og alt i alt så talte Mika til et folk, hvis ulydighed havde bragt dem i ruin og skændsel. Men han mindede dem om, og også om os, at Gud er almægtig, og fordi Gud holder sine løfter, og altid er den samme, så vil Guds folk få, hvad han har lovet dem. Selvom vi står i skam nu, er der herlighed og oprejsning i vente. Fordi Mika 7:20. Herren viser troskab mod Jakob og trofasthed mod Abraham. Han holder sine løfter. Gud vil ikke opgive sit folk. Han vil tilgive os.